Mm. Okay. Er du klar? Ja. Okay, prøv lige en gang til. Okay, nu kan jeg. Okay. Ja, hvor du kunne. Ja, okay. Nu kan jeg. Han kan ikke. Jo, jeg kan så. Du skal bare lade være med at grine. Jeg er ikke klar endnu. Okay. Okay, jeg er klar. Jeg griner ikke. Okay, nu er jeg klar. Bare lad mig med kigge, bare lukke øjnene. Jeg tror, det er det mest, der er sjovt. Er du klar? Ja. Jeg kunne slet ikke komme selv til at gøre noget. Kom nu, kom. Okay. Er du klar? Ja. Kom nu. Okay. Jeg begynder at græde. Okay. Er du klar? Ej, prøv lige at se. Er du klar? Er du klar? Mm. Du var langsom. Det var også sjovt første gang. Ja. Jeg blev bare holdt. Okay. Jeg kan ikke få mig sådan til det. Kan ikke. Du stopper ved den.